Gammel og har kørt cross nu i 1,5-2 år. Så har vi Christoffer. Christoffer han har ikke kørt så længe, et halvt år. Han er 6 år gammel, men han kæmper for at nå det. Så har vi Tobias. Tobias han er 11 år og har kørt cross i flere år, og han er blevet B-kører og gør det egentlig meget godt. Så har vi Kevin. Kevin han er C-kører i 85 kubik, og han kæmper også for at blive B-kører på et tidspunkt. Så har vi Søren Hansen med 139. Han er også C-kører og kæmper en kamp for at blive B-kører. Så har vi Dennis. Han er også C-kører, og han kæmper også alvorligt for at komme op og blive B-kører. Så har vi med nummer 555, Bo Friis. Bo han er 18 år og har kørt cross de sidste 6 år, tror jeg. Og han kæmper en kamp, når han en gang imellem har tid. Så er der mig selv, jeg hedder John, jeg kører Old Force, og jeg er 41 år. Nu vil vi gerne starte med minierne, og så kører de 5.